Lørdag den 22. marts kl. 13 vil jeg være at finde på Helsingør Bibliotek med mit koncertforedrag Pigtråd og blomsterpistoler, dansk rock i 60'erne. Og ligesom jeg normalt gør, når jeg kommer rundt med det, så vil jeg også i Helsingør-tilfældet lige kigge lidt på og dykke ned i og se på, hvad skete der på den lokale musikscene. Jeg bliver nødt til at kigge lidt på. Det er den lokale musiker og pioner, vil jeg kalde ham, Paul Butterfly, også kendt under sit borgerlige navn Paul Stark Sørensen. Paul han var udover at være forsanger og guitarist i det lokale og meget populære pigtrådsorkester The Blue Stars, noget så sjældent som sangskriver. Han skrev sange, han skrev rigtig mange sange. Han nåede at skrive over 60 sange op igennem 60'erne, som han ikke bare skrev, men han indspillede dem også hjemme på drengeværelset på en spolebånd til en main siden jeg har stående her. En BO Stereo Master 2000. Jeg glæder mig, som I nok kan høre, rigtig meget til at komme til Helsingør og snakke om det her. Og jeg kan næsten ikke vente, så jeg tror lige, at jeg prøver, om ikke jeg kan spole tiden lidt frem, så det går lidt hurtigt. 22. marts på Helsingør Bibliotek kl. 13. I mellemtiden, så tror jeg lige, at jeg hører noget Paul Butterfly rigtig højt.